Bolle, op, skyd. Ja, kom nu. Sådan. Vær lige klar igen. Den kommer op igen. Og der kommer 3 i Mo. Der kommer 3 lige ud for herovre på venstre. Ja, lad dem være. Vi venter lige. Nå, vi går op på... Er det bare en? Nej, du tager den højre. Fik du en? Ja. Men det vil så sige, at den dykker så også det. Satan i helvede, jeg kunne ramme forbi den, mand. Sådan, den er færdig. Ja, nu, Bolle. Du tager den til højre. Hov! Hov, der flyver flere. Hov, tager du den? Det er godt nok, den er. Satan! Han er skarpt op! Jeg er faktisk ude at hente dem, så... Fordi så... Du må lige råbe, hvis der kommer nogen, når jeg er på vej ud. Det gjorde jeg så. Nu røg den her også. Det var også feberskud, det der. Ja, der var sgu 3 krækænder imellem os. Den ene, den kommer på. Bolle. Er du klar? Tager du den til højre? Tager den til højre? Mine klikkes. Fandens også. Nej, hvis den er for langt ud, så vent. Ja, bare vent med den så. Og det er den samme, Ja. der gav os til at flyve? Ja. Nå, okay. Den kommer op igen, fordi jeg tror, den fik lidt. Kommer en. De sætter ned. Ja, godt. Jeg vil lige have fri og lykke. Lokkehænderne, det var derfor, jeg Ja, tak. tak. Sidste gang. Ej, det er fandme for tæt på. Det blev sådan. Yes. Hvad var det?
Ja. Du behøver da ikke tage loop i dag. Nej, det gør jeg vist ikke. Det får noget motion. Ja, det var fandme godt. Der kommer en på det. Kommer en. Udefra. Måske. Ja, over ved dig. Bare gå op. Ja. Den er sgu færdig. Det er godt. Sådan, Claus. Fandme i orden. Så var det ikke forgæves. Det er godt at få udbytte af sådan en lang paddeltur, når vi ikke kunne gøre det ordentligt først. Ja. For helvede. Det kunne jeg heller ikke. Der må vi se, hvor stive lemmer min bror han har. Ja. Der kan du lige hente en. Der er død.